Sådan fungerer Solgt.com. Ha' bilens registreringsnummer klar. Når de nødvendige oplysninger er tastet ind, trykker du på Få pris. Så udregner en intelligent prisrobot en 100% fair garantipris i forhold til markedet lige nu. Garantiprisen er baseret på, hvad lignende biler i samme stand som din, med lignende kilometertal, årgang og udstyrsniveau er blevet handlet til inden for de seneste måneder, og repræsenterer derfor din bils reelle værdi. Herefter skal du blot, inden for 48 timer, have booket en tid hos en af de Solgt.com-certificerede forhandlere, der ligger tættest på dig. De tjekker lynhurtigt bilens generelle stand, og så frem den afviger fra det forventede, justeres garantiprisen eventuelt en smule op eller ned. Garantiprisen er gratis og uforpligtende, men nu står den ved magt i 48 timer, og du kan sælge bilen lige nu og her. Bum. Solgt.com. Sælg bil uden bøvl.